Svantes drikkevise. Benny Andersen, 1972. 3 strofer og 25 verselinjer. Yes, strofe 1, natten er kold. Det kunne tyde på, at han mangler kærlighed. Han har ikke nogen at putte med om natten. Han fryser meget om natten. Og så livet er kort. Det er en meget sørgelig tilgang, han har til livet. Og så kunne det også have noget med at gøre, at han er alkoholiker, og måske han ryger, for det slider på sjælen. Og så er livet kortere, når man hele tiden drikker og så videre. Og så vennerne flytter længere bort. Det kan være, at hans venner de ikke gider være sammen med ham, så de flytter væk. Eller også, når der står bort, så tænker jeg på, at de er gået bort, altså at de er døde. Altså at de ikke flyttet væk, de er flyttet væk, de er flyttet på kirkegården. Og så verslinje 2 og 4, der er et krydsrim, det rimer kort og bort rimer. Og så i verslinje 5, tungen er muggen, og sjælen er slidt. Tungen er muggen, det kan være, eller det tolker jeg som, at når han åbner munden, så siger han noget der er surt, altså muggent. Fordi at han altid er fuld og sådan, så han er aldrig rigtig styr på, hvad han siger. Og så sjælen er slidt, kunne også have noget at gøre med, at vi fik at vide, at han altid var halvt for drukken. Og når man drikker hele tiden, så slider man på sjælen. Og så kunne du også have et tegn på, at han ligesom har nogle huller på sjælen. Som for eksempel, da hans familie efterlod ham, da han var lille, eller efterlod ham. Min gangart består af tilbageskridt, verslinje 6. Det vil sige, hver gang, at han prøver at tage et skridt frem, ligesom at gøre noget, så går han tilbage igen, så kommer han til at fuck op. Og så verslinje 7 og 8. Man må holde humøret vådt. Jeg er fuld, og jeg har det godt. Man må holde humøret vådt. Det ligesom vi fik at vide, at han var halvt for drukken. Så han skal ligesom forholde sig halvt for drukken hele tiden. Han skal blive ved med at drikke, før at han er sådan halvt for drukken hele tiden. Og jeg er fuld, og jeg har det godt. Altså, vi får ikke rigtig at vide, at han har det godt på andre tidspunkter, end når han er fuld. Så altså, jeg tolker det som om, at han kun har det godt, og han kun er glad, når han er fuld. Og så glemte jeg at sige nogle rim i verslinje 5 og 6. De to sidste ord i begge sætninger, de rimer slidt og skridt. Og så i verslinje 7 og 8, der rimer vådt og godt også, de to sidste ord i hver de linje. Ja, strofe 2. Brosten for brød. Det er ligesom, at han tigger for at få penge til at forsørge sig selv. Og ja, verslinje 2, fjendtlig trafik. Det er ligesom, når han er fuld. Og bare generelt, så er hele verden efter ham. Han har ikke nogen venner, han har ikke noget sted at opholde sig rigtigt. Et andet end værtshuset eller den lokale bodega. Der er ikke rigtig noget, hvor han kan sådan være sig selv og bare gøre de ting, som han har lyst til kun for ham selv. Det kan han ikke rigtigt, fordi han ikke rigtig har nogen penge. Og så er alle bare efter ham, og alt går bare mod ham. Verslinje 3, lynlås for knapper. Det er en modsætning i form af lynlås og knapper. Det er, at han har brug for lynlås for knapper, når han er fuld, fordi det er nemmere at lyne sine bukser, end det er at knappe sine bukser. Og det er også noget at gøre med, at tiden ændrer sig i form af, at det er nemmere. Bitter musik, det er sørgeligt. Hans liv er sørgeligt, og der ikke er noget positivt i det. Og så Paul Dissing, som har sunget sangen, han synger også sangen på en sørgelig måde, og det gør også noget med sangen, og den er lidt sørgelig. Såede stjerner og utrygge grin, det er det hele bare ubehageligt, og normalt er stjerner, så lyser de jo på himlen, men han ser dem bare som sorte prikker, som ikke har nogen positiv effekt på ens humør. Og porter opstået af brændevin, det er, at han har et alkoholforbrug, som, ja, og et opstød, det er, når man ligesom får et brækfornemmelse i munden, og det kan også noget at gøre med, at han drikker utrolig meget. Men man holder humøret vådt. Jeg er fuld, og jeg har det godt. Det betyder, at han er kun glad, når han er fuld, og alkohol er hans medicin, og det er så Svante, og der ikke er nogen andre måder, han kan være glad på end at drikke. Der er også nogle rim. Der er et krydsrim i verslinje 2 og 4. Trafik og musik.
Så er der parrim i linje 6, 5 og 6 og 7 og 8. Der er grin, brændevin, vådt og godt. Yes, og så strofe 3. Træthed og gråd, hissig råb, afviste hænder, håb uden håb, tandpine, søvnløshed, mavebesvær. Han nævner ligesom alle de ting, som han går og fumler med, altså træthed og gråd. Han er træt hele tiden, fordi han drikker hele tiden, så det bliver man træt af. Hissig råb, han råber, fordi han ikke kan få noget til at fungere, og han er sur hele tiden. Og så afviste hænder. Det er ligesom sådan, at han bliver afvist af nogle piger, for eksempel hvis han prøver at tage på dem, og så bliver han afvist. Men også bare folk generelt med, der er ikke nogen, der gider at skifte. Ja, for eksempel når man giver hånd, så bliver han afvist, og sådan, fordi at folk ser skævt på ham, fordi at han måske ligner en hjemløs, fordi at han ligesom tigger for at få brød og for at få noget mad og sådan noget. Så håb uden håb, det er meget dybt. Han håber på noget, men han regner faktisk ikke med, det sker. Det er ligesom bare at han tager... Jeg ved ikke. Ja, Nej, jeg ved ikke rigtig. Håb uden håb, det er ligesom bare... Han håber på, at han får et bedre liv, men han ved godt, at det håb, det er fuldstændig dødt, så han håber alligevel ikke på det. Og han gør ikke noget for at ligesom få et bedre liv. Og så tandpine, søvnløshed og mavebesvær, det er igen noget af det, han har problemer med. Og så så vi analyserer, at 3 sidste verselinjer i alle stroferne, de hænger sammen. I første strofe står der, min gangart består af tilbageskridt. I anden strofe 2, der står der, og porter opstod af brændevin. Og i strofe 3 står der, men livet er stadig en brændert vejr. Ligesom at det hænger alt sammen sammen med, at når han er fuld, så når han prøver at tage et skridt, så går han tilbage igen, fordi at han er fuld, han kan ikke gå. Og så porter opstod af brændevin. Opstod, han kaster op, og brændevin, det kunne være det, han drak af. Det kan være, at han rigtig godt kan lide brændevin. Og det samme med porter. Ja, og så... men livet er stadig en brændert vejr. Det er ligesom... Jeg tror, det er den, når han vågner op, så siger han, livet er stadig en brændert vejr. Så man kan se det som en historie i forhold til strofe 1. Ja. Min gangart består af tilbageskridt, det er uanset hvor meget han prøver, så fejler han bare. Så tager han på værtshus i strofe 2 og drikker sig fuld og brækker sig. Og i strofe 3, så vågner han bare op, og så kan han godt se, at det hele bare var sjovt, og han gerne vil gøre det igen. Ja. Og så igen, hvad er det? Når han blev med at sige her. Ja, det er gentagelser. Ja, gentagelser. Han blev med at gentage det i de sidste linjer. Man må holde humøret vådt, jeg er fuld, og jeg har det godt. Og så er der også nogle rim i strofe 3. Der er krydsrim i verslinje 2 og 4, der står hissig råb og håb uden håb. Håb og råb, det rimer. Og så i verslinje 21, eller det vil sige verslinje 6 i, strofe 3, det sidste ord mavebesvær. Og så i verslinje 7, vejr, besvær og vejr, det rimer også. Og så vådt og godt. Ja, vådt og godt igen. Så ergo handler Svantes drikkevise om Svantes ulykkelige liv med en masse alkohol, som bare ikke kan fungere. Vi ses.